Jeg har fået besøg af Anders Breinholt. Velkommen til. Tak fordi jeg måtte komme. Du fylder kaffe op. Farfar sidder lige og tager sig en kop kaffe. Sådan. Jeg ved ikke, om du vil mærke til, at jeg har givet dig den bløde stol. Ej, er det rigtigt? Ja. Altså den her, den kan bæbe med ryglænet og alt muligt. Men din, det er den gode stol. Ej, men tak. Ja. Men jeg kan også sige, at det er enten kan man køre farfarsættet og få kaffe, eller man kan få sig en kult. Ja, lige præcis. Og jeg vælger altså kaffen. Men det er det, der betaler vores løn. Det er ikke engang løn. Ja. Det er så, det, der er med til at få det til at det skal man huske. Køre. Anders, glæder du dig? Er du klar? Jeg glæder mig rigtig, rigtig meget. Det gør jeg virkelig. Også fordi jeg har ikke været på arbejde i 4,5 måneder. Og vi stoppede den 8. maj, og det æder med lang tid, jeg har ferie. Det er en ting. Det kan man godt overleve. Men jeg har bare rigtig, jeg virkelig oprigtig glædet mig til at komme tilbage på arbejde. Fordi at vi er så heldige, at vi 4 gange om ugen laver 25 minutters fjernsynsudsendelse, hvor vi selv bestemmer, hvad der kommer i fjernsynsudsendelsen, ikke? Jo. Og vores opgave er ligesom at sørge for, at folk de går glade i seng. Vi skal ikke vinde nogen kavlingpriser og vælte nogen regeringer eller minister eller noget som helst. Ja. Vi skal bare sørge for, at det er 25 minutters hyggelig underholdning. Måske har folk haft det smil på læben, måske har de ikke, inden de går i seng. Det er ligesom det, der er vores mission. Og der er sket sindssygt meget de sidste 4 måneder. Ja. Du fortalte mig dengang, du kom, at du har været på arbejde de sidste 3 uger. Ja. Det viser også lidt, hvor meget forberedelsestid, der bliver brugt på det, ikke? Jo, lige præcis. Der sidder folk nu derhjemme og tænker, der er dagplejemor eller smed, eller sidder i bilen her på vej hjem og stresser efter ungerne, ikke? Og skulle have hentet dem for 10 minutter siden, og stadigvæk ikke har hentet dem. Og igen er det de sidste børn, der bliver hentet, ikke? Ja. At det er folk, der går på arbejde, der har et rigtigt arbejde 24 timer i døgnet, skulle jeg sige 365 dage om året. Men det er af en eller anden mærkelig årsag, så er der bare meget forberedelse der. Vi har altså også 40 programmer, vi skal sende i efteråret, som også er meget i fjernsynsverden. Så det er meget godt at have en god opstart. Det er meget forberedelse. Og så er det, undskyld, må man sige fucking irriterende? Det må man godt sige, ikke? Må man godt. Det er fucking irriterende, at der, han kunne ikke nære sig, Lars Løkke Rasmussen. Han skulle naturligvis udskrive valget, imens vi ikke sendte. Der lå altså en klokkeklar plan om, at han udskriver det valg, og så vi når at sende, så vi kan nå at dække det valg. Det er noget, vi så heldigvis så kun, eller ikke heldigvis, noget svært kun at gøre en dag. Vi er stadigvæk Anders Breinholt med, og Anders, jeg har fået lytterne til at sende en masse spørgsmål ind. Ja, tak. Og du sidder med mine papirer, så har du selv lyst til at læse dem op? Pernille Ockmann Kjellmann, svednavn, skriver, hvad er det bedste ved at være med i det program? Og det har gået ud fra, at det er det her program. Det er et godt program at være med i her på Radio ABC. Det er hyggeligt, det er dejligt, og det er meget god kaffe. Det er godt. Ja. Peter Skov Christensen. Han spørger, hvor ofte jeg streamer Radio ABC for jeres iPhone-app. Ja. Ja. Og det gør jeg jo ret ofte, kan jeg sige. Ej, det er løgn. Det gør jeg simpelthen ikke. Jeg er blevet så gammel. Ja. Så jeg hører. Eller jeg er ikke så gammel. Jeg er blevet. Og det har jeg gjort altid. Og det skal jeg jo ikke sige her. Jeg er begyndt at høre nogle radiostationer. Fra Radio Karen kender man for eksempel fra Zulu, ikke? Det har jeg hørt i måske 5-6 år, hvor jeg sidder og hørt det i bilen. Og jeg hører meget sådan den form for radio, fordi det er rigtige mennesker, der det er det jo også her, du ved, der ringer ind. Men det er nogle andre slags mennesker, lad os sige det på den måde. Oh. Og det er meget, meget underholdende. Sådan, altså, man kan sige, du har hørt det 6 år, ikke? Nu kommer der en DVD-film. Eller der er kommet ja, der kommer DVD ja. Med det hele, ja, det er ikke engang løgn. Altså, det, jo. Ja. Det er et meget sjovt program. Det er et fantastisk program. Anders, vi har lavet en mission. Kjell, jeg har lige fundet ud af, at det, der sker, og grunden til, kære lytter, at jeg taler lidt langsommere nu, det er, at vi, der er reklamer, og det er nogle gode reklamer. Vi sidder og snakker, siger Kjell til mig. Det siger jeg, når man lang tid må man egentlig snakke, ja, men siger du, man må tale i cirka 1,5-2 minutter, ja. Så er der en gul lampe, der begynder at lyse. Ja. Derefter er der en orange lampe, der begynder at lyse, og derefter er der en rød lampe. I har webcam på jeres hjemmeside, ikke? Jo. RadioABC.dk, gå ind nu. Tjek webcamet, og så kan man ligesom se, at jeg peger lige nu på den her lampe. Det er det faktisk en grøn mand, en rød mand og en gul mand, ikke, virkeligheden. Oh, oh. Den lyser, hvis det er, vi har snakket for lang tid. Og hvad er det så, der sker, Kjell, hvis det nu er, at den gule lyser? Altså, når den begynder at lyse første gang, så er det, man skal tænke, nej, vent nu lidt, hør nu her. Ja. Nu er det ved at være tid til, at vi kommer videre. Ja. Men jeg kan ligesom forstå, at du vil gerne trods det punkt. Ja, Mark, hvem er det, der har sat den op? Jeg tror, det er vores programchef. Det er Morten, ikke? Jo. Ja, Morten Bak. Tror du, han lytter med? Morten, hvis du sidder og lytter med, gammel dreng, så vil der ske det i morgen, når du ankommer ind i Stasi-førbunkeren. Så vil du kunne se beviset på, at vi nu her præcis klokken 17:24
se om vi kan få noget lampe til at lyse. Vi lavede engang faktisk det her på P3, det var ikke et stort spejlerandeprogram, der hed Poul Spejlerandes Søn. Ja. Der lavede vi det, at hvis man holdt mund, altså hvis der var et død æder, det var sådan, der var en historie i Danmarks Radio om, at hvis man ikke sagde noget, og der var helt stille i radioen, ikke? Ja. Så ville der ringe en alarm inde i sådan en afviklingscentral, hvor der sad en eller anden mand inde. Og oftest om aftenen, sen om aftenen, der sad de jo og sov dem den. Og de skulle ligesom monitorere alle de her radiokanaler, P1, P2, P3, hvad fanden de hedder alle sammen, at der var noget, der var ude i æteren hele tiden, ikke? Også hvis der var bondet programmer. Og der var der flere gange, at hvor folk, de var faldet i søvn i studiet, og så var dem der nede for Continuity, som det hedder, kom løbende ind og vækkede studieverden, dengang der var live mennesker på natradio. Ja. Så studieverden kom løbende, eller ham der kom ned løbende til studieverden, vækkede vedkommende. Så lavede vi så et skænd, der hed, hvis der blev stille i over 2 minutter, så skulle vi spille noget med UB40. Ja. Så prøvede vi at være stille i 2 minutter, og hvis nu prøver vi at være stille i 10 sekunder. Du ved godt, den går på nødradio, så... Du kan godt høre, men lige præcis, I har også nødradio her. Hvad kommer du på, hvis vi ikke siger noget, i hvor lang tid? Jeg mener, det er 15 sekunder. Hvis der er 15 sekunder stillhed, så... Hvad starter der så? Kan man stoppe nødradioen bagefter? Ja, ja. Kan vi have gang i to? Vi har gang i to projekter lige nu. Den har ikke lyst endnu, lampen. Nej. Og vi er snart op på de 2 minutter, kan jeg sige, snak, hvor man maksimum snakke. Men hvis vi så også er stille i 15 sekunder, så starter nødradioen. Skal vi prøve? Jeg tror, vi leger milen, gør vi ikke? Nej, men jeg tager det hele på min kappe, og jeg kan sige, det er et forsøg, kære lytter. Også fordi der er aldrig nogen lytter af Radio ABC, der har hørt noget radio. Nu spiller du et år. Og så skal man sende en sms ind nu, hvor man skriver ja, hvis man gerne vil høre nødbåndet. Hvad er det for et nummer, der er i nødbåndet? Og man skriver nej, hvis man ikke vil have nødbåndet. Hvad er adressen, man skal sms til? 2836 1212. 2836 1212. Sms nu ja, hvis du godt vil høre. Hvad ligger der gemmer sig i nødkassen? Nej, hvis du ikke vil. Det er perfekt. Mix. For nye lytter, kære lytter, der lytter til Radio ABC, kan vi sige, at vi har gang i et egentligt projekt nu, et eksperiment, noget som kan bære eller briste. Det, der sker nu, det er, at jeg får at vide, jeg konstaterer, at hvis vi snakker mere end 2 minutter, så vil der lyse en gul lampe, derefter en orange lampe, derefter en rød lampe, og så vil der ske det, at programchefen, som hedder Morten, som er en meget, meget sød mand, han vil komme ind, eller også er der en mus-samtale lige rundt om hjørnet, når man møder ind i morgen. Den lampe begyndte ikke at lyse. Nej. Du fortæller mig så, Kjell, at der simpelthen også findes et nødbånd. Ja. Og det nødbånd, det starter, hvis der er mere end 15 sekunders stilhed i radioen. Lige præcis. Ja. Vi har jo sådan set aftalt, at nu vil vi holde 15 sekunders stilhed. Ja. Hvis det er sådan, at lytterne her på radioen, de vil have det, at vi skulle teste systemet. Fordi man ved jo ikke, hvad der ligger af musik og venter på en derude, vel? Nej, men det er det. Hvilke lækkerier ligger og venter, når nødbåndet ligesom går i gang. Er det nogen af nogle nye hits, som man aldrig har hørt før, eller er det... Ja, man ved det ikke. Er det noget med Kato? Er det... Det vides ikke. Nej. Nu synes jeg faktisk lige, du skal fortælle os, hvad er resultatet. Folk skulle sms'e ja, for at de godt vil høre nødbåndet, og nej, hvis de ikke vil høre nødbåndet. Ja, vi har fået 50 sms'er. Og skal vi ikke bare sige, det er 100% ja? Sådan. Ja. Så er der vel ikke... Er der nogen forberedelser, vi skal gøre os nu? Nej. Skal vi tælle ned for 3? Jamen, det kan vi godt. Okay. Og hvis du nu sidder, og der kan man sige, det er jo også mere, for så kan man også lave en COO, kigger lige den til det, hvis man sidder i sin bil, hvis man sidder på en knallert, eller man sidder på sin cykel og hører radio, så kan man lige kigge over på sidemanden i en af de andre biler, så kan man lige rulle vinduet ned, og så giver man lige hinanden, du ved, så hilser man lige bare med pegefingeren lige, hej så, hallo, som om man er sådan en gestus til hinanden, ja. Så ved vi alle er med på den her, og det er 15 sekunder. Ja. Tør vi? Ja, gør vi ikke. Jeg er jo ligeglad, jeg er jo ikke ansat. Det er et spørgsmål, om du er ansat i morgen, Kjell. Det håber jeg. Godt, vi tæller ned fra 3 nu, og det er mit ur, der gælder, ikke? Ja. Er du med? Ja. 3. 2. 2. 1. Nu. Ej, hvor er det... pis, det var det forfra, jo. Ej. Altså, det skal være 5 sekunder straight up, ikke? Ja, er du klar? 3. 2. 1. Nu. Ej, undskyld. Høj og tørstig i en lange, varme dag. Glimt alene i den kolde by. Hus af beton, ja. Der vil jeg sige, at... Kan du høre, hvad det er? Nej. Kan du? Det er Lars Bimbam.
Så vil jeg sige, at der er en god regel ved den her radio. Det er, at der ikke må være 15 sekunder stilhed nogensinde. Vi nåede jo også kun 13, så startede deres bæmper, men han kunne ikke vente. Jeg tror, det er, fordi Morten han lytter med. Er det simpelthen rigtigt? At ja. han sidder derinde i bunkeren? Det tror jeg. Ja. Men altså, det er lidt atypisk musik, det her, ikke? I forhold til Radio ABC, i forhold til alt, er det lidt atypisk. Hvad hedder han? Lars Bimbam? Ja, Lars Bimbam. Må jeg se? Hans nye album, derfra, heraf. Det er simpelthen Lars Bimbam. Jeg betyder ikke med, Lars. Der var den. Og jeg har stadigvæk Anders Breinholt med. Vi har lige afsluttet et lille forsøg. Mm. Som gik godt. Ja, det synes jeg også. Hvis nogen spørger, især programchefen, hvis han kommer og siger, hvad skete der? Det var et forsøg, og det gik godt. Det gik rigtig godt. Ja. Anders, lige for at afrunde alt det her. Ja. Ny sæson, natholdet. Ja, tak. Det er på mandag kl. 23.05 på TV2. Og medværten på mandag er Lars Løkke Rasmussen, den fungerende statsminister. Okay. Så siger folk nu, at det er jo ikke ham, der er den fungerende statsminister. Det er jo Helle Thorning. Nej, det er det ikke. Hun er kongelig undersøger. Nå, men det er muligt, det bliver historietime nu. Ja. Bare så lige, vi har det på dagen. På mandag kan det være muligt, det forholder sig fuldstændig anderledes. Hvis hun præsenterer sin regering for dronningen i løbet af weekenden, så er det hende, der er statsminister. Ja. Og hun kommer ikke, fordi Lars Løkke, der kommer under anden leder. Så kommer Lars Hjortøj, Uffe Holm, Signe Lindqvist, Jørgen Leth, Andreas Bo, Anders Lund Madsen. Ja, alle mulige. Hvor er jeg hen? Det er faktisk rigtigt igen. Ja. Du har lige været med hver dag. Ja, det er faktisk rigtigt. Du skal være velkommen. Men vi skal jo lave 100 programmer. Så der er masser af plads. Du kan bare komme en dag. Sin dag, så er det din dag. Er det rigtigt? Og det er jo Don Mio-dag. Skal vi ikke tage den bagefter, Anders? Jo, det er en aftale. Og Kasper? Nej, Kasper. Kasper står her og kigger ind. Kasper drikker kul. Det drikker jeg meget her. I skal altså passe på jeres tænder. Dreng. Ryger I også? Nej. Jo. Nej, ja. Ja. Men jeg har ikke røget 4 uger nu. Rigtigt? Ja, det er vildt. Det er også det, at jeg skal ud og smadre noget nu. Vi kan tage og spille bordfodbold. Ja, nej, jeg skal... Nej, det er også dårligt til. Kjeld, tak fordi jeg var kommet. Det var rigtig, rigtig hyggeligt. Det var så lidt. Tak. Kan du have det godt, Anders? I lige måde. Mig.